fortid. Det har stået på i så lang tid. Du må spørge hende nu. Kom nu. Okay, godt. Kom nu. Ej, har du også bare lige hørt det der i går, men det var bare så noget. Ja. Skriv. Altså, det kan man bare ikke skrive, det er bare så ydt. Ja. Hej. Er det forkert? Jeg kan godt lide dig. Er det en joke? Skal du få mig? Smut? Ej. Fucking new. Så, ej, jeg er bare så noget. Det kan du falde af det. Ja, han er bare så taber. Det er jo dig. Ja, det er bare så Lad os gå ned for nu, kan Ja. Du først. Se, Frank.